Med snedækket bjergtoppe i baggrunden, Gardersøen kun stenkast væk og anfører Steffen Rasmussen ud med en mindre skade, var det nyindkøbet Anders Rasmussen, der skulle vogte målet for AGF i lørdagens træningskamp mod NK Ljubljana. Men han fik en stille dag på kontoret, i modsætning til markspillerne. I bedste fairplay-stil marcherede begge hold ind på banen, på trods af at tilstedeværelsen af tilskuere kunne tælles på én hånd. Men det var også det sidste fairplay denne lørdag eftermiddag. For allerede efter 3 sekunder spil viste slovenerne, at de ikke var kommet for at spille poleret fodbold, da Jeremiah White blev taklet hårdt. Og sådan fortsatte størstedelen af første halvleg. Det tætteste AGF kom på at blive farlige, var da Jakob Poulsen forsøgte at skrue et frispark i mål, men den sloveniske keeper fik lige præcis venstre lap på bolden og drejede den til hjørne. Den italienske dommer, der gerne ville vise, hvem der bestemte, fik i denne periode kampen rodet en del i sine lommer. Blandt andet Mark Howard var impliceret i en nærkamp, der gav gult kort. I pausen foretog Erik Rasmussen 2 indskiftninger. Jesper Blicher og Arthur Sorin afløste David Defterjani og Ulrik Lindqvist. I kvarter ind i anden halvleg kom også Nando Rafael på banen i stedet for Jeremiah White. Og det skulle vise sig at være et klogt træk. Minuttet efter brugte angriberen nemlig alle sine kropskræfter og gjorde dermed plads til Javi Lucena, der koldt kunne sparke bolden i kassen til en 1-0-føring til AGF. I øvrigt til stor jubel for cheftræneren. Gennem hele kampen blev der virkelig gået til stålet i nærkampene, og i midten af anden halvleg skete det uundgåelige. Frederik Krabbe blev taklet hårdt ved sidelinjen, og den situation udnyttede Peter Gravlund og en slovensk modstander til at komme i klammeri. Det resulterede i marchorder til begge de herrer, til størst overraskelse for AGF-angriberen. Kort efter blev 1-0-målet dog nærmest kopieret, da Javi Lucena igen var på pletten efter gedigent forarbejder Jakob Poulsen, der i dag var udnævnt til anfører, som i øvrigt udfyldte den offensive rolle bag angriberne ganske habilt. Resten af kampen forløb uden de store højdepunkter, og dermed er AGF stadig ubesejret i samtlige træningskampe i 2009.